Ja. Endnu et projekt med temaet lys uden affald. Vi har så valgt at fokusere på vand. Hvad energi det kan skabe. Vand som energikilde har været brugt, den er kendt langt tilbage til. Vi kender alle sammen vandmøller, vi kender jo drive savværker, vi gjorde alt muligt før det. I dag er det så udviklet med generatorer og så videre, så vi kan skabe noget strøm. For at blive lidt inspireret, hvor vi kunne finde noget potentiel energi. Vi skal have en bevægelse for, at der er en energi. Så undersøgte vi lidt. Det her det er Danmarks elproduktion af 2012. Lige præcis vand 0,1%. Det er ikke ret meget. Men det skyldes jo, at Danmark er et relativt fladt land. Vi kan jo bare tage Norge for eksempel. Der har de jo en del større højdeforskelle, så det gør det mere muligt at etablere vandkraftværker. Vi satte os så for at undersøge, hvad muligheder har vi i de vandstrømme, vi har omkring os i det daglige. Det her det er et billede fra Skive Rensningsanlæg, hvor der helt naturligt er en uudnyttet ressource i det vandflow, der er på et rensningsanlæg. Det gennemgår en hel masse forskellige processer, som er nødvendige for at få vandet gjort rent. I sidste ende, der har vi den proces her, er det sidste step, inden vandet bliver ledt ud igen fra rensningsanlægget. Der ser vi en mulighed, der ser vi et potentiale i en energi, der kan udnyttes. Ideen er at skabe en form for en mini-turbine til at drive en generator, som så kan skabe noget strøm, eventuelt til at selvforsyne rensningsanlægget. Vi vil lave et lille regnestykke ifølge Tage Damsgaard, som er ansat på Skive Rensningsanlæg. Med 700 kubikmeter vand i timen på rensningsanlæg, der vil sådan et lille møllehjul kunne producere ca. 2 kW i timen. Det giver ca. 10.000 kW om året. Det er jo ikke alverden, men set ud fra et miljømæssigt synspunkt, så mener vi godt, at hvis man kunne udvikle sådan et produkt og gøre det relativt nemt at montere, så mener vi godt, det kunne hænge sammen. Så tænker vi også på, og for nogle kunder tænker vi så på, hvem skal bruge vores produkt. Og der har vi 3 hovedkunder, som vi har tænkt på. Det er både landmand, der er økologisk landbrug og miljøbevidst. Og jo mere priserne stiger med strøm og varme og alt det her ting, så tænker han jo også på, at han vil gerne være mere selvforsynende. Og i hvert fald hjælpe med at hjælpe med at tage noget af Videre til næste. Ja, det er 3, som vi har tænkt på. Og det andet kundepotentiale, vi har tænkt på, det er det offentlige. Økonomi, energi og miljø. Jo mere det taler om miljørigtig energi og de grønne energibølger, som er gået i gang helt fra toppen af med
fra politikerne, der kan de jo have en effekt, hvis vi har dem med i vores idé med at udnytte bedre vores ressourcer, som allerede eksisterer ved de forskellige steder med vores vand, når vi har så meget vand i Danmark på en eller anden måde. Så vil de jo kunne øge indsatsen på, at man henter eller sætter i gang med at producere anlæg eller produkt til at udnytte bedre vores allerede ressourcer. Og den tredje, som Peter har nævnt lidt om rensningsanlæg, der har vi så set, at det bliver mere relevant for vores produkt, for vi ja. Nej, ikke det. Måske være en rigtig god kunde for os til vores møllehjul, som vi så kommer til senere, fordi at de har de vandstrømme, som... Ud fra de informationer, som vi har fået fra renseanlæg med vandfald, eksisterer det jo allerede, og alt, der falder ned, det er jo energi. Og den energi, der falder ned, kan vi jo putte vores prototype ind, som er meget, meget spændende produkt, som gør, at rensningsanlæg kan forsyne sig selv med strøm, fordi de allerede har vandet, hvor vi bare kan påmontere vores produkt ind. Yes. Og de har vi også snakket om, hvor skal det være, hvor skal det placeres, hvor skal det monteres henne. Og vi har blandt andet også snakket om kloakker og sådan noget, men så vil de jo kunne tit sidde fast, fordi der kommer nogle skidt i hjulene. Så vi snakkede om, at det skulle placeres lige efter filtring. Der er vandet jo endnu mere rent, og lige før de kommer ud, at vi slipper mere for, at der er vedligeholdelse ved selve hjulen, at de kører meget bedre med at køre videre og udnytte energi på den måde. Ja. Og vores prototype, ud fra vores idé, har vi så udviklet en prototype. Ja, og design af vores prototype, det er jo sådan set noget, som jeg sad derhjemme, for jeg var ikke lige i skole den dag, men der fik Sabine fremstillet den der, og vi vidste jo godt, hvad der skulle bruges, hvilket program der skulle bruges for at kunne lave en model til en 3D-printer. Så jeg gik i gang med SolidWorks derhjemme, og det blev faktisk rigtig godt. Det blev efter de mål, som vores skitse var på, og det synes jeg, der passede rigtig godt. Indtil vi så fandt ud af, at lige præcis det her hjul, det ville blive for stort til, at det overhovedet ville kunne være i en 3D-printer. Så vi blev nødt til at få det skaleret ned til det halve, for at prisen den også skulle følge efter i forhold til, hvad penge man kan bruge på sådan noget. Så vi gik rigtig øjegejst over til Steffen over på teknisk skole for at få printet vores 3D-hjul. Det kunne så heller ikke lade sig gøre, fordi at der var en teknisk fejl i 3D-printeren lige på det tidspunkt, så der var 3 forsøg, der mislykkedes, desværre. Og det er en sådan set op med, at Per han begyndte at sige, at nu så laver vi den bare i metal, det kunne vi lige så godt, altså. Så kunne det jo være det samme. Men så var det heldigvis, at Michael han var så rar at komme med et tilbud om, at han kunne tage ud på sit arbejde og printe den for os. Så det var fantastisk. Og det er så det hjul, vi har tænkt os, der måske skulle sidde ved iltningen af vand i slutningen af rensningsanlægget, der hvor de faldt de er. Så der kunne blive sat omdrejninger i hjulet. Og på den måde blive skabt noget energi ved en eller anden dynamo-effekt. Tænker vi med det. Så det var hvad det kunne blive til.
tror, Per han har noget med en prototyp, som vi desværre ikke har fået fremstillet endnu. Vi har lavet sådan en hus der, hvor vi skulle have bygget hvor vi skulle have monteret en hjul på her. Og han monteret en pumpe ind i, som vi har fået ved sandfældsmaskiner i herinde. Og det er så resulteret i, at når vandet bliver pumpet ud her, løb her, så vi tager generator på, så vi lyser hus op. Men det må vi vente med, indtil vi får lavet. Vi har ventet lige efter en jul, så skal det nok komme frem. Så kan vi se effekt på, når vi lukker op og ned for vand, hvordan det lyser op i huset. Det er sådan set det. Og der har vi så også bestilt nogle dele lille dynamolygte, som vi kan sætte på den aksel, som vi har tænkt os, der skal sidde igennem huset. Og som så kører ned på det 3D-hjul, som Michael har tilfældet til os. Ja, og så på den måde, så skulle det helst få den lampe til at lyse. Ja, vi giver en op 1 til 20, sådan altså per hjul. Så sådan lever, altså selve hjulet er 20 gange større. Og det vi får nede ved Frederiksen, det er sådan noget til noget teknisk inden for universiteter, som hvor de kan lave den og prøve. Der vi får det generator det der. Det er vist alt. Er der noget spørgsmål? Ja, vinde. Mange. Vil det kunne være strøm til at, altså for eksempel, at altså vil det kunne lave nok strøm til for eksempel at skulle have lys ind i det hus der? Jamen, Altså vi ved, ja, og hvor meget den skal kunne dreje rundt for det. Jamen, når vi har rigtig kunne forsøge med, når vi tager den der ved at generator, der så der er pære på, og kører med fingre, så kan vi sådan se, at lys den giver en ved at glemme det også. Og den hjul der, som der er på den generator der, den er cirka 8 meter i diameter. Og den der hjul der, som har drejet, den er 40 meter. Og så er Lavns bruger vi, der er også en, der er lidt mindre, sådan at vi er sådan set lidt en facet, en skive, der er lidt facet i flere størrelser. Og så sætter vi en elastik på, så prøver vi det frem lidt. Det er sådan lidt et forsøg. Du kender godt det der, vi har købt en mini-køleranlæg, som man bruger til kølevand eventuelt. Og så kan man justere, hvor meget vandet skal sprøjte på selve hjulet, så den kan køre hurtigere. Det er simpelthen ved at kølevandsanlæg til en boremaskine, hvor vi tager et punkt fra og bygger på ind i den her. Så der sætter vi en hand på bagsiden, hvor vi kan lukke op og ned, så kan vi se, hvor noget lys der er, og se, hvor vand der kommer ud. Altså, det er helt sikkert, det kan lade sig gøre i hvert fald. Ja. Det vil jeg garantere for, fordi det er jo sådan set bare en dynamoeffekt, som kører ud fra, at hjulet kører rundt. Så det er sikkert, at det kan lade sig gøre. Men hvor meget vand der skal til, den har vi ikke helt styr på, for det er vist rimelig meget tryk, der skal på det vand, før at hjulet kan komme til at dreje så hurtigt, så der bliver skabt lys. Altså vi kører op med 10 meter slange, sådan altså vi kan godt køre noget vand op, men det er lidt på forsøg. Vi er kun nå så langt, fordi vi er på den hjul. Hvis du nu forestiller dig, at der er sådan en lang række, og hvis vi kunne montere vores hjul, måske 5 på hver side, så kan man allerede se, at det måske kan hen. At det er måske en god idé alligevel at sætte hjul på, selvom umiddelbart virker, som om det ikke så meget strøm, der giver tilbage. Men de er jo vedvarende, og den eksisterer allerede. Og det er så synd, at vi ikke udnytter det bedre med de ressourcer, vi allerede har. Og der er vi jo nede på renseanlæg, der foreslog vi ham til Damsgaard, som der også kom her den 21. på vandet og lidt. I kan bare lave sig. Så vi har fri tøjle til at bare sætte på, men vi måtte gerne blive lavet sådan. Det er sådan, det kan laves som modul, hvor det lige kan sættes ind og tage sig. Så det er sådan, der er nogle muligheder for, at skolen de kan lave en forsøg dernede. Det var han med på. God detalje. Ja, cool. Ja. Yes. Ja, og vi vil sige, sådan er det jo. Jeg stemmer her. Yes, godt. Endnu en gang, jeg kan ikke huske navn, så jeg starter lige med dig. Du starter med at lægge ud, ikke? I står alle sammen her, hvor det er fint. I samlet, og du lægger ud. Du kigger lige lovligt meget op på skærmen. Ja. Prøv at få den ud og fortælle ud af til. Om
måske en lille smule bare mere tempo på. Du har en dejlig rolig stemme og stemmeføring, og det virker som om, du har styr på det. Måske bare tempoet bare lidt op. Det var sådan set egentlig lige det. Så kom der nogle slides deroppe, og nogle billeder. Den der med vandforbrug i Danmark. Ja? Eller hvor meget vand var i forhold til de andre. Ja, nemlig. Den var meget mørk, synes jeg. Okay. Og den lille grønne, tynde streg som var vand, der kunne jeg kunne godt lige ønske mig, at det var måske ligesom med Danmarkskort, hvor Bornholm er lige rammet ind for sig selv, men og lagt ind på kortet til på Danmark. At man, hvis man lige rammer det ekstra og trækker ud, og siger, prøv at se, det herovre, den lille tynde strib her, det er vand. Så kan man bedre sige, nej, det er den her tynde. For så kunne jeg i hvert fald bedre lynhurtigt læse billedet også. Så var det andet, det var den runde med alt det andet forbrug, som var meget blå, mørkeblå tekst og blå og sort tekst. Den blev også for mørk for mig. Jeg mister overblikket. Okay. Fordi når vi står op og snakker og fortæller, så det bliver irriteret over, at jeg ikke kan se. Altså skulle teksten måske være hvid eller knap så mørk. Så det var bare noget rent teknisk på jeres opgave. Men det er aldrig rolig måde, at det kan få tænke på, og det virker som om, at styr på det. Men prøv at få det ud af først. Og det er okay at gå i stå. Hallo, det kan ske. Jamen, det er ligesom om, at man træder med den forkerte fod. Ja, men også fordi man gerne vil, og man vil så gerne gøre det godt. Og så siger man gerne vil gøre det godt, så ja, lige det ene ord der, eller når man går i stå en gang, så kan man godt kunne stå efterfølgende også. Det sker man. Tæppet kan gå ned for os alle sammen. Det er lige om det er her, eller på teater, eller på ingen problem med det. Og det er fint, som du overtager også, og tager den videre til næste. Fint, det blev lidt kort, men det gik også lidt stærkt. Jo, men altså, ned fra hvor jeg sidder, der virker det som hele jeres indslag ikke var ikke så kort. Altså, det virker meget langt, men I har meget brug for alle sammen. I har ikke travlt med at fortælle. Og det er både godt og skidt. Altså, I må godt nogle steder have lidt mere tempo på, sådan så man føler, at det svinger lidt mere. Du forstår det. Så er der også mere tid til måske ekstrafølgende spørgsmål, eller vise modeller, så I får den klar. Så fint nok. Og her kommer jeg bare lige ind på dig, ligesom det der med dialekt. Og det er ikke personligt endnu en gang, men husk, tænk over det der har også været på andre dage, det var det der med at sige en i stedet for et. Husk lige, hvis vi som fremlægger for folk fra hele landet, for eksempel, eller når København kommer helt fra København, som skal se jeres projekt. Det er, hvis man siger en i stedet for et, som man gør meget heroppe i Thy og Mors og andre steder. Vær lidt bevidst om det. Det er små ting, jeg ved det godt. Men prøv en gang at lægge mærke til det. Prøv en gang at lytte til jeres venner, bekendte, når I snakker sammen. Prøv bare at lytte til det, fordi for andre, der er det ikke så let at forstå. Derfor tænker man, hvad var det? Jeg er selv sønderjysk, men har aldrig brugt det så meget, fordi min far måtte tale rigsdansk til mig. Så det blev meget sjovt blandet. Fordi på sønderjysk, der har man også mange sjove vendinger og sjove dialekter. Men husk, prøv lige at tænke over det, og snakke sammen og bruge hinanden til jer, som måske har meget dialekt heropfra. Prøv at gøre hinanden opmærksom på det. Det er en lille ting, jeg ved det. Men tænk på, hvis det kommer folk fra København, som lige skal fange det. Altså, meget fokus på, der er mange gange, når jeg siger, så sagde jeg, kan du godt se? Og det skulle altså have sagt den her gang. Når lige så en stemme for et der lige til nu. Nej, men det er fordi, man bruger det så dagligt. Ja. Og det gør ikke noget, fordi her forstår vi da godt, fordi de alle sammen ligesom er herfra også, så jeg forstår det. Men forestil dig, hvis der kommer altså 20 københavner og 2 svensker, som lige skal fange dem. Det er bare en lille ting. Altså, det er en lille ting. Jeg nævner det kun, fordi vi snakker om det tidligere. Og at det kan have indflydelse på, når man skal have en samlet, skal man sige. Den store rocker. Ja. For jeg synes, det er charmerende. Jeg kan godt lide dialekter, de skal endelig bevares. Jeg kan godt lide imod dialekter. Det er det. Godt. Så var der lige den lille model til sidst, som så fint ud. Alle ser der frem til at se den, tror jeg, og se, hvordan den virker. Men endnu en gang, jeg synes, det er lidt synd. Gør noget ud af det. Hvis I har et billede med, at jeres model er på vej, og som I venter på et hjul, så gør jeg synes, man kan gå ind og ud og sige, desværre har vi ikke en model, men den er på vej, og vi er i gang, og her skal lige se det første fine billede, vi har klar her. Den kommer, og så snart den er klar, skal I se. Selfie.
Fordi du vil gerne se den. Den er bare ikke lige Den skal klar. også, nu er det mislykket 3 gange, så skal den også lige eksistere. Også. Jeg har jo lige sagt det der med at stå for, at der var nogen, der var her, så skulle vi ikke stå undskyld for, at han går i stykker. Nej, netop nemlig send den. Ja. Sige, desværre, den er ikke klar endnu. Her har vi et første protobillede. Den kommer. Ja. Og så vil man sidde og grine lidt, eller knugle lidt og sige, yes, ja, det er sgu fedt, det ser sgu da godt ud. Han kommer også til at virke, ellers så skal vi have en håndsving på, vi skal have lys i den. Undskyld, jeg sagde, det er en rent teknisk ting, som jeg er blevet interesseret i, det der med vandfald og restningssætning. Jeg synes, det kan nogen med det. Og der er 1400 i Danmark eller sådan noget. Bliver de bygget opad? Eller går de alt sammen nedad? Kan man ikke i fremtiden tænke dem opad, så de kan kløve over og så få et kæmpe fald? Større fald. Større fald. Og så tænker jeg på, kunne man ikke udvikle nogle hjul, som godt kan lide det grimme i starten? Hvis vi kan få Alle bakterierne i starten. Nogle, som måske man kunne trække af og så sige, dem kan vi nu putte over i noget andet, så giver det en ny vækst eller noget. Måske kan det blive selvlysende. Det bruges som lamper. Altså tænk julen ind i at sige, at de første hjul, de skal kunne tåle alle de der gasser, vi overhovedet ikke kan have tilbage i vandet. Og de sidder og siger, I take it. Ja, og de sidste, de er selvfølgelig rene, giver ekstra meget energi. Hvis vi kan få en fald på vand, så kan vi også få mere strøm. Ja, det var det, jeg tænkte på, hvis man kunne tænke dem op. Når det regner, så kommer der også 3 gange så meget vand. Nå, hvis jeg lige hurtigt skal gå videre, du har egentlig sagt rigtig meget af det, jeg også vil sige, Lars. Undskyld. Og jeg synes, det er rigtig fint, det der med at gå og stå, det kan vi alle sammen. Jeg kunne godt håbe på, at der var nogen, der havde trådt til lidt før. Altså sådan, at jeg andre sådan til at bakke op, så vi ikke kommer til at havne i en tab-situation. Sådan, vi går ind og tager over. I hvert fald for det, så man er sikker på, at man kan være tryg ved, at hvis man går i stå, så er der nogen, der tager over eller hjælper en. Lidt før, altså jeg ved godt, det blev gjort, men sådan lidt tidligere i processen. Vi har desværre ikke haft øvelse. Nej, det her det er, hvad kan man sige, det er tips og tricks til, hvad I lige kan få snakket om, inden I skal til den rigtige. I skal ikke gøre det perfekt i dag. I får nogle tilbagemeldinger. Så snakker jeg rigtig meget om de her rensningsanlæg. Super fedt. Så snakker jeg om nogle landmænd. Og så sidder jeg og tænker, at det er noget med noget gylde, der kører rundt i sådan en, eller hvor er det? Det har jeg sådan lidt svært ved lige at finde den rigtige connection. Eller om det er strøm, man har solgt fra det her rensningsanlæg til landmændene, eller hvad det nu er. Og det samme med det offentlige. Og jeg kan godt se, at der godt kunne være et eller andet form for kundepotentiale, men jeg har svært ved, I får ikke tegnet et billede for mig, så det står klart. Så siger I noget om, at det kan producere små 10.000 kW om året. Det ville være rigtig fedt, hvis I lige kunne putte det op imod nogle tal om cirka, hvor meget bruger et rensningsanlæg, eller hvor mange procent kunne det være, så man fik et billede af, hvad er det? For det er ikke sikkert, at alle dem her, der kommer, er fuldstændig styr på, hvad 10.000 kilowatt betyder. Jeg har i hvert fald ikke. Det må jeg ærligt sige. Jeres stigershow, den blå fungerer ikke sammen med sort tekst. For at sige det som det er. Hvad med lyseblå? Du bliver nødt til at... Det er meget nemt for jer at teste. Ja. Det der sker, det er, at det bliver utydeligt, og det bliver rigtig, rigtig svært at fokusere. Så det, I gerne vil illustrere, det bruger jeg faktisk noget energi eller tid på at sidde og tænke, hvad står der egentlig? I stedet for at lytte til jer. Så brug nogle farver, der er lidt mere kontrast i stedet for. I har et enkelt dias, hvor der er hele det her rensningsanlæg, og så er der en prototype oppe i hjørnet, og så er der nogle pile med noget et eller andet, og nogle andre pile, og der står nogle tekster og 1400. Jeg kan godt se, hvad det skal være, men det er rodet for mig. Og jeg har ikke umiddelbart nogen idéforslag til, hvordan I 100% skulle gøre det anderledes, men jeg siger, at det bliver bare sådan lidt... Eller jeg tænker sådan lidt... Jeg taber lidt pusten. Så skal I ikke begynde at fortælle om de her 3 forsøg, der mislykkes. I kan bare konstatere, I har været ved at prøve at udvikle på det, og det skete ikke sådan en lang storytelling om, og så kom Jens Jørgen, eller hvem det nu var. Det har dem, der kommer og hører, ikke brug for at vide noget som helst om. Og at der er en eller anden, der ikke lige var i skole den dag, det behøver man heller ikke fortælle. Hvad siger du? Det havde du, ja. Det var mig selv. Det behøver man heller ikke fortælle. Og man behøver heller ikke sige, at det her det er en skole.
sådan. Men altså, hvis det er sådan, man skaffer lidt op og en foredrag med, som man har skidt strøm med, og så man det ikke en undskyld for, hvor man har strøm. Det er jo det, der sker. Vi har jo på den jul, så vi har Nej, Nej, vi ved nej, ikke, nej, vi det- aner det er ikke, hvad I skulle have skrevet. Vi ved det ikke. Vi ved ikke, Hvem hvad det? dem, der kommer og hører, ved ikke, hvad jeres produkt 100% skal have indeholdt. Så de er uvidende, så er det bedre at lade være at komme med nogle undskyldninger, fordi så virker det bare top professionelt, det kommer med. Det var ordene for mig. Jeg har en ting, jeg godt kunne tænke mig at få med, og det er, og jeg ved ikke, om I kan nå det, men det er altså, I har billedet af testhuset. Hvis nu I også lige kunne have en slide, hvor I lige har lagt alle de her forskellige dele, som skal ind i det testhus op, minus det der hjul, I ikke har fået lavet endnu. Men bare så man kan se, hvad er princippet, hvad når de snakker om turbiner, en dynamo og alt det der. Og bare lægge det op på et stykke hvidt Ligesom og tage teardown en slide, ja. Sådan at vi kan se, okay, når det er sådan, det hænger sammen. Ikke? Det er det, vi kan forvente at få puttet ind i det der testhus, når vi ser det. Det kunne jeg godt have tænkt. Fordi I bruger mange ord på at forklare os, og jeg bliver sgu egentlig ikke klogere af det, for at være helt ærlig. Jo, altså jeg ved jo, at det er et eller andet, der skal komme til at give noget lys i en pære, ikke? Men det andet, det vil være bedre. Ja. Og så har jeg lidt det samme, som du også siger, Lotte, der med kun potentialerne. Få det slået fast, hvad det er, der gør, at det er kundepotentiale. Bare 2. Det kan være 1 dot. Fordi, kundepotentiale, fordi, Og at I i øvrigt koncentrerer jer om den der med rensningsanlægget. Fordi det er ikke noget, vi skal hæfte os så meget ved, fordi I fokuserer på rensningsanlægget. Så I skal bare lige have gjort det helt klart for os, der modtager, om der er det, og der er det, og det er der, fordi det er det. Og så har vi i øvrigt valgt at fokusere her på rensningsanlægget. Jeg har ikke mere. Jeg har lige en ting, at det er til sidst, Sabine, hvor du fortæller om, at hjulene kunne sidde inde i der, hvor vandet falder ned. Det kunne egentlig komme meget før, fordi det er der, når ja, selvfølgelig. Så jeres billede af prototypen og så vandfaldet, de 2 billeder sammen fortæller jo helt kort, hvad det er, det handler om. Forståelsesmæssigt, ikke? Og så synes jeg, det er en rigtig fed afslutning, du lavede, Per, det her med, at det kan lade sig gøre, og vi må komme ud og installere, og i og med også, når han kommer og sådan noget, altså, det kan blive til virkelighed, det her. Det er ikke bare en opgave herfra, vel? I er ude og arbejde med virkeligheden. Det er en god pointe. Jeg kan fortælle en ting, der er vi jo nede på tankeværket dernede også. Den hjul, der de kører med den her, der laver i 1933. Det er langt spørge om, det er langt lige siden. Der har han fået lavet beregninger på, at hvis han fik lavet en ny hjul i dag, der var CNC-bearbejdet det hele, så kunne han hente med mig bare 3% eller sådan noget. Det var det hele. Så, det var simpelthen så perfekt, det der var lavet dengang. Det var værd fundamentsmæssigt, så det kunne give sig lidt mere, hvis de fik lavet en ny i dag. Så de har valgt stadigvæk at køre med de gamle.